Okay, godt. Stil mig bare. Yes. Skal det bare på bare? Selve værket går i gang. It's only a happening, it's nothing dangerous. Han Nej, det skal vi heller ikke. Ja. Nå, hvordan var det så? Ja, jeg er sgu glad for, at jeg kunne pæse lige da jeg stod der. Der kom der simpelthen ikke en dråbe ud lige først. Jeg tog det som om, jeg sagde til mig selv, nu må jeg lige tage det roligt, ikke? Og så kunne jeg så tisse. Men hvorfor var det, at du ville tisse ud over kanten på Rundetårn og ned på Strøget? Det var jo at give København den her vandkunst, ja. Hvor jeg så bruger Rundetårn som sokken. Så. Men har du et budskab med det? Ja, så jeg har det, jeg vil forære københavnerne et kunstværk. Ja. Og det er sådan set budskabet, ikke? Og så er det selvfølgelig noget med, at jeg arbejder site-specific. Jeg arbejder i forhold til sådan lokationer, jeg synes, der er interessante. Og der synes jeg, at f.eks. Rundetårn, det er jo en af de mest interessante steder i København, ikke? Ligesom den lille havfrue og Limfjordsspringvandet, hvor jeg tidligere har arbejdet.